Det er fredag, og det ringer ud. Nu har Trok fri fra skole. I dag bliver nok den bedste fredag i hele Troks liv. Det ved han bare. Det er der en eneste grund til. Troks far skal nemlig lave show i aften. Og Trok må være med bag scenen. Hvor vildt bliver det ikke lige? Trok glæder sig så meget, at hans motor brummer hele tiden. Tænk, at han skal med til et monster-Trok-show. Han skal ikke kun se på, men han må også hjælpe bagved. Wow. Bare wow. Vi ses, Max, siger Trok og fræser ud af skolen. Vi ses i aften, Max vinker med det ene hjul. Max kommer med til showet i aften sammen med sin mor og far. De andre biler fra Troks klasse kommer også. Ja, hele Trokby kommer. Nøj, hvor bliver det bare fedt. Trok triller ned ad vejen i en fart. Han kan slet ikke køre roligt. Han vil bare hjem, for han ved, at far venter på ham. Måske bliver det her starten til, at Trok kan lave sit eget show. Der er i hvert fald ikke noget, han hellere vil. Trok vil være præcis som hans far. Han vil også hoppe gennem ringe af ild, køre på loops og blive hyldet af hele Trokby. Trok kan lige se det for sig. Alle Troks i Trokby brøler og hyler, mens han kører rundt på den vildt svære bane. Og han har selvfølgelig fået seje fartstriber ned langs siden. Ikke noget pjat med, at han ikke må for sin mor. For Trok er den sejeste, vildeste monster-Trok. Nu kan Trok se sit hjem. Han sætter farten endnu mere op. Far er klar, og de kører med det samme. De skal hen på stadion, hvor alle shows bliver holdt. Det ligger i den anden ende af byen. Glæder du dig? Spørger far. Helt vildt, siger Trok og dytter. De kører og kører, og Trok synes, der er alt for langt. De kører forbi en bager, byens rådhus og mekanikeren. De kører også forbi Café Olie, og Trok får med det samme lyst til en stor oliesjek med pisket motorfedt. Men det er der ikke tid til nu. Så kan Trok langt om længe se stadion. Det er en rund, høj bygning. Det er så stort. Inde i midten er den bane, hvor Troks far laver show. Der er også plads til alle i Trokby rundt om banen. Trok og far kører ind på stadion. Der er helt stille. Det er mærkeligt, synes Trok. Der plejer at være rigtig meget larm. Når far laver show, dytter og råber alle. Der er kanoner med konfetti og fyrværkeri, og biler, der sælger olie med sugerør. Nu er stadion tomt og stille. Ingen dytter. Ingen råber. Der er ikke konfetti eller fyrværkeri. Der er heller ikke nogen, der sælger olie. Far og Trok kører ind på banen. Wow, siger Trok. Det er noget helt andet, når der ikke er nogen. Jeg elsker, når jeg er helt stille, siger far. Så kan jeg samle mine tanker og blive klar til showet. Det er spændende at høre far tale om sit show. Trok vil høre alt. Det er en vigtig del af showet, siger far, at forberede sig. Trok prøver også at samle sine tanker, men han ved ikke, hvordan man gør. Far ser seriøs ud. Trok ser på banen i stedet for. Det giver et sug i hans motor. Den bane er for vild. Banen starter med tre ramper. Den første er lille, den anden er mellem, og den sidste er stor. Trok kan godt lide at køre på ramper. Men han har aldrig prøvet nogen, der er så store som på den her bane. Efter de tre ramper kommer et hjul med vand. Han ville måske turde hoppe op over det, hvis ikke hullet var så stort og dybt. En ting Trok ikke tør er ringen af ild. Den er meget højt oppe. Der er ikke ild i den nu, så den ser ikke vild ud. Efter ringen kommer loopet. Et kæmpe stort loop. Større end det på legepladsen. Meget, meget større. Trok ser på far. Han fatter ikke helt,
at han tør køre i sådan et stort loop. Men Trucks far er sej. Han har de sejeste fartstriber, og han er den bedste til at køre med turbo. Det er derfor, han laver shows. Mon Truck engang bliver så god som ham? Nå, skal vi komme i gang, siger far. Ja, siger Truck. Far bliver pusset og smurt ind i voks, så han skinner. En fejetruck fejer hele banen, så den er ren. Andre trucks vasker ramper og resten af banen. Til sidst bliver det mørkt. Truck når lige at se månen lyse over stadion, før de tænder for lyset. Alle fire lamper er høje og store. Banen er helt lyst op. Så tænder ilden i ringen, og dørene bliver åbnet. Trucks i alle aldre og farver kører ind. De summer og dytter. De små trucks ser på banen med store øjne. Truck står i den åbning, hvor far kører ud, når showet starter. Her kan han se hele stadion. Han griner. Se dem lige, far. De kan slet ikke vente til at se showet gå i gang. Det kan Truck heller ikke. Alle biler finder deres plads. Mange køber olie med sugerør. Truck kan se Max. Han sidder helt nede ved banen. Truck prøver at vinke, men Max kan ikke se ham. Der er også andre fra hans klasse. De ser alle spændte ud. Trucks far kører hen ved siden af Truck. Han skinner og er klar. Så kører han ud på banen. Truck er så spændt, at han stempler drøner op og ned. Men så ser han noget slemt. Noget meget slemt. En skrue i loopet er gået løs. Den er lige ved at falde ud. Hvis Trucks far kører på det loop, kan det brænde sammen. Og så kommer han galt afsted. Stop, råber Truck. Stop showet! Men ingen hører ham. Alle råber og hujer. Ingen kan høre Truck. Heller ikke, hvis han dytter så højt han kan. Det drukner i larmen. Trucks motor banker. Hvordan skal han stoppe, far? Trucks far er helt inde på banen nu. Hvad skal Truck gøre? Han bliver nødt til at gøre noget. Et eller andet. Han kan ikke lade far køre i det loop. Hvis han gør det, går det galt. Truck kører ud bagved. Han må der være noget. Så ser han det. Selvfølgelig. Truck kan finde noget i pitten. Det er der, hvor Trucks far får skiftet dæk eller lappet noget under showet. For Trucks far kan godt komme lidt galt sted. Nogle gange går der hul i hans dæk. Andre gange løber han tør for olie eller mister en vigtig skrue. I pitten er der mange ting. Hjul, bremser, skruer, olie. Truck ser sig om. Hvor er det, han skal bruge? Der! En skruetrækker. Det er lige det, han har brug for. Så kan han skrue skruen fast igen. Truck tager skruetrækkeren og friser hen mod banen. Bare han kan nå det. Han skal bare nå det. Truck ser ud på banen og på alle dem, der ser på. Skal han bare køre derud? Så kan alle jo se ham. Og hvordan skal han komme hen til loopet? Så går det op for ham. Han bliver nødt til at køre gennem banen. Over de tre ramper, over hullet, gennem ringen af ild. Åh nej, mumler Truck. Kan jeg godt det? Hvad nu, hvis jeg fejler? Så vil alle se ham og grine af ham. Det vil være meget pinligt. Eller endnu værre, han kan komme til skade og slå sig rigtig, rigtig meget. Så skal han til mekaniker i lang tid. Eller værst af alt, han kan få skæld ud af sin mor. Trucks motor brummer, fordi han er så nervøs. Men han må samle alt sit mod for at hjælpe far. Truck ruller ud på banen. Ingen ser ham, for alles øjne er på Trucks far. Det kan Truck godt forstå. Trucks far ser jo sej ud. Han kører på rampe nummer 2. Han slår en kolbøt i luften, da han er højst oppe. Alle hepper og brøler. Truck kører frem
med så højt fart han kan. Rampen kommer tæt på nu. Trok er ret bange. Hvad nu hvis det går galt? Men han må gøre det. Han må bare hen til loopet. Han må skrue skruen fast. Tænk, hvad der ellers kan ske. Nu er første rampe lige foran ham. Trok gasser op igen og flyver op over den. Far er allerede henne ved hullet. Trok får så meget fart på, at han suser frem til anden rampe. Da han flyver op, ser han ud mod publikum. De ser alle steder på far. På nær en. Max ser kun på Trok, og hans øjne er store. Stemplerne i Troks motor hamrer, inden han skal op af den sidste og største rampe. Han er så nervøs. Men han har så meget fart på, at han godt kan komme hele vejen over. Nu er det tid til den næste del af banen. Det er hullet. Men det går slet ikke så godt. Trok tager tilløb til og hopper, men han kan med det samme se, at han ikke kommer helt over. Hans baghjul rammer vandet med et plask. Trok spinder sine to hjul, men han sidder fast. Og far er på vej hen til ringen af ild. Trok spinder og spinder, og der sker slet ikke noget. Endelig er Trok fri. Så er det videre til ringen af ild. Det ser så let ud, da Troks far hopper gennem den. Hele stadion råber, wow! Alle skruer og skiver hopper i Trok. Han skal gennem ringen af ild nu. Far er på vej hen i loopet. Trok har aldrig været så bange før. Men lige meget hvor bange han er, bliver han nødt til at gøre det, for nu er far helt tæt på loopet. Kom så, siger Trok til sig selv. Trok hopper så højt han kan. Han nærmer sig ilden, og det bliver varmt. Men nu hvis han rammer ringen, så bliver han brændt. Det var ikke lige sådan nogle fartstriber, han havde tænkt på. Men Trok rammer slet ikke. Han flyver lige gennem ringen og ud på den anden side. Så suser han hen til bunden af loopet. Nu kan han gøre det. Han skruer skruen fast i huj og hast, og så kører far rundt i loopet. Hele stadion jubler. Troks udstødning giver et stort pust. Han har aldrig været så lettet. Troks far kører to runder langs publikum. Han har fuld fart på og dytter højt. Fyrværkeri blinker og brager over dem. Konfetti falder ned fra himlen. Nu ser Trok, at rigtig mange også ser på ham. Showet er slut. Publikum tror vist, at Trok var en del af showet. De hæpper i hvert fald også på ham. Nu ser Troks far også Trok. Åh nej, det var han sur nu. Ikke mere sur end mor. Men Troks far kan nu også blive sur. Troks far kører hen til Trok. Så smiler han stort. Kør en runde med mig, siger han. De gasser begge op og kører rundt og rundt og rundt på banen. Alle på stadion er helt vilde. Det er den bedste aften i Troks liv. Og helt sikkert starten på, at Trok kan få sit eget show engang.